Ved Rigsarkivet lægger vi undervisningsmateriale op på nettet. Vores mål det er, at elever skal have adgang til originalt kildemateriale, som de kan arbejde med, så de selv bliver bevidste historieproducenter og kritiske forbrugerinformation. I undervisningsmaterialet gives der adgang til originale kilder, som omhandler rigtige skæbner fra forskellige lag i samfundet. Kilderne de er ikke bare blevet gjort let tilgængelige ved originalkilderne, ligger sammen med afskrifter, der er også forsynet med historisk kontekst og arbejdsspørgsmål. Og til lærerne, der er der et forslag til et undervisningsforløb, som bygger på kildematerialet. Men du behøves ikke at være historielærer for, at vores undervisningsmateriale er interessant for dig og din klasse. Vi har også datasæt, som kan blive brugt i samfundsfag og matematik, og så har vi kilder, der ligger op til tværfagligt samarbejde, for eksempel i dansk, tysk og engelsk. Et af Rigsarkivets nyeste undervisningstilbud er gymnasiepakken De Uønskede. Her lærer eleverne om den tidlige velfærdsstats behandling af de såkaldte åndssvage. Eleverne kommer helt tæt på nogle af de 13.000 personer, der blev steriliseret og kastreret fra 1929 til 1967. Operationen den blev gennemført for at sikre, at de åndssvage ikke fik børn og derved bebyrdede samfundet yderligere. I pakken er der 9 udvalgte åndssvage sterilisationssager, og eleverne får en enestående chance for at besvare spørgsmål som: hvem var de åndssvage? Hvad havde de gjort for at få en diagnose som værende åndssvage? Og hvilke argumenter brugte de besluttende instanser for at få lov til at sterilisere dem? En af de åndssvage er Anna Margrethe Caroline Olsen. Hun blev født i 1903 og voksede op sammen med sin familie i et landarbejderhjem lidt uden for Vejle. Som 19-årig fødte Anna et barn uden for ægteskabet og blev kort derefter anbragt på Sprogø Kvindehjem. Anbringelsen blev begrundet med, at hun ellers ville komme med et nyt barn hvert år. De næste 7 år af sit liv tilbragte Anna på Sprogø i Storebælt, isoleret fra resten af samfundet, sammen med andre kvinder, der op blev betegnet som moralsk defekte. I 1930 blev Anna så steriliseret som knap 27-årig, og først derefter var man parat til at lade hende komme tilbage til samfundet. Gymnasiepakken De Uønskede ligger frit tilgængeligt på Rigsarkivets hjemmeside kilderne.dk, hvor det ligger sammen med andet undervisningsmateriale til andre historiske emner. Her finder eleverne Annas og 8 andre sterilisationssager samt 4 klientsager, der giver et bredere indblik i de anbragtes liv på anstalterne. For at sikre elevernes historiske forståelse har vi også lavet hjælpeværktøjer, som kan tilgås i sidebaren. Her ligger der en introduktion til åndssvageanstalternes historie, som giver konteksten for sterilisationerne. Og fordi at det er en vidtgående proces, der ligger bag hver sterilisation, har vi også lavet et persongalleri og 2 faktaark, som fortæller om den bagvedliggende lovgrundlag. Derudover har vi også lavet et datasæt, der indeholder anonymiserede oplysninger om de 500 første steriliserede og kastrerede åndssvage ved de kælderske åndssvageanstalter. Et datasæt, som er klar til statistisk analyse. Gymnasiepakken giver altså indblik i rigtige menneskers skæbner, myndighedernes argumenter og de love, der blev brugt til at fratage dem muligheden for at få børn. De Uønskede er som nævnt blot en af flere undervisningspakker, som du kan tilgå på Rigsarkivets hjemmeside kilderne.dk. Rigtig god fornøjelse!